Hvem var forfremmet dig? Det er ham der. Hvem er det, der er blevet forfremmet? Leif, mand. Og han er ked af det nu. Hallo? Ejla, han lavede den sygeste joke på mig. Jeg var lige ved at begynde at tude. Jeg sagde til ham, det var bare en dårlig joke. Det ved jeg sgu da ikke. Vi prøvede at banke dig lidt og teste dig lidt. Du tog mig kraft i mine timer. Halv time kom fri et lort. Jeg tror, det var Leif, der havde gennet dig cementskoene på. Shit, man. Kommer bare ind i... Skulle du snakke med mig, siger du? Fuck, man. Kommer bare ind i... Ja, jeg så din mail. Så jeg kom ind i, hvad hedder det, MC og Færdslinjen, det er bare gratis assistentkort, eller hvad? Okay, det er også akavet. Mange tak. Hvad fanden? Ja, det har jeg ikke. Det haster ikke. Altså, jeg har brug for hjælp. Jeg har brug for hjælp på kontoret. Jeg kom lige ind til at bare en gang, der så ned i bordet. Hvad? Der blev du held, okay? Okay, slap af. Eller? Hold da kæft. Han vækker os over mig. Hvad vil jeg få frem lige en? Lige to sekunder. Eller? Ja. Er du okay? Ja. Jeg ved ikke lige, hvad Carl Martin har spist til aftensmad, men det var eddermændende noget stærkt noget. Kan jeg få noget hjælp? Selvfølgelig. Hvad kan vi hjælpe med? Nej, men så pisser jeg af, mens vi snakker. Du må sige til dig, du okay, Ejler? Jeg føler mig voldtaget på groveste vis. Det må vi skal kalde det, tror jeg. Det er også, jeg plejer at gøre med en tøs, lige banker sådan ned i bordet først. Okay. Der er mindre modstand. Okay. Og han er ikke kommet med en pris endnu. Nu så skal jeg sgu flytte sammen med Carl Martin og Jimmy. Det er lidt spændt på. Dit! Det kommer sgu ikke til at gå godt. Som rigtig mandehør. Det kommer sgu ikke til at gå godt. Det kan jeg lige så godt love dig for. Han går og pisser i alle hjørnerne. Nej, bare rolig. Så er vi Jimmy til at vaske alle... Jeg vil gerne... bare rolig. Jeg er lige ved at læse Risse her, hvordan man tørrer blod op. Han er på vej for at finde mine kammerater. Han var den lavstrække her, du sagde til. Men er det ikke nemmere at tage en af dem, der kommer vaden ind og skal hjælpe og bede dem gøre det i stedet for? Der er kuglen frem, og så kan jeg spøge, hvor de er. Blod er over hele bordet, det gider jeg til. Så her hjørnet? Kan du ikke se det? Det er der ud over det hele. Nej, det skal Nikolaj ikke gøre. Det er han sgu for god til. Jeg finder en anden. Giv mig et øjeblik. Pause 44. Vi er afbryder lige på nuværende tidspunkt. Der er masse slåskamp sat ud til. Jeg har fået ekstremt mange opkald om slåskamp. Jeg har modset 29 kører også på den. Og det fortsætter med at tjekke ind. Det er ved Chateauborgen. Skift. Det er modtaget. Det er modtaget. Vi skal have assistance. 02, 03 assistance. Jeg har Chateau medlemmer nede. 10-15, kan vi få nogle ekstra enheder ned til Starborgen? Vi har noget slåskamp, skift. Hoppe til, hvad er det? Plus, så kommer vi alle sammen. 32, plus, okay. Omkring 7 mand nede. Porten er åben, så de kan... Hvordan? 10-02? Chateauborgen. Det er modtaget. 10-02, jeg kommer assisteret. Nej, det er jo slået fra, for helvede. Hallo, er der nogen, der lige kan hjælpe mig? Jeg ved ikke, videoen er i stykker, altså for helvede. Hallo, jeg er ikke betjent, men jeg kan ikke få den her i. Fanden er det, der foregår her? Skud, der er nogen, der fucking laver de der sorte trøjer, der kan hjælpe. Jeg er alt for træt, jeg kan ikke få den her i. Jeg kan ikke få den her i. Hjælp Caleb og Lucian. Jeg har ikke mere energi. Hjælp Caleb og Lucian. Mike, 10-10 tilgående. Ham her er blevet slået, men der er hårdt ham her. Ja. Det er jo klart, når de angriber, så fucking tæver vi dem, sgu da. Hvad mener du? Lad os træde tilbage engang. Du kan sutte min pik og skride, hvis du ikke har noget fornuftigt at sige. Okay, men det skal vi lige tage os væk. Ham her er rigtig lav puls. Nikolaj, vi forlader området. Nikolaj, vi forlader. Det her, det gider ikke stå model til. Jeg ved ikke, om I kender til dem. Vi forlader området. De er meget, meget aggressive. Vi forlader bare området. Jeg gider ikke snakke med dem. Vi gider ikke hjælpe dem, når de er sådan der. Jeg er rimelig sikker på, at det er Lords medlemmer, der ligger nede. Lords medlemmerne skal vi nok hjælpe, men resten, vi rører ikke deres medlemmer. Dem kommer vi ikke til at hjælpe. Jeg tager det i min bil. Det gør da fucking ondt i min knæ, mand. Du smutter væk fra området nu. Væk den vej. Ja, det er okay. Så er det godt nok. Afsted. Okay. Jeg holder lige her til venstre. Nå. Okay. Må jeg lige komme forbi?
Du er tilbage fra køretøjet. Ah! Åh, nævler Risa. Træd op til vejen til væggen igen, ikke? Mr. Matt Johnson, ja, nu skal du op for nogen. 60-15. Nå, lad os få Hvem er de her gutter, der bliver ved med at komme i tilgående hele tiden fra højre og venstre, synes jeg. Hey, han står med bat derovre. Han står med bat. Ingen ret. Ham i bare overkrop har lige stået med bat fremme. Chief, jeg skal bare lige høre, hvad vi skal gøre for situationen fra nu af. Om vi bare skal komme væk herfra, eller hvad der sker. Karl Martin, hvad tænker du? Skal vi have tømt deres lommer for bat og slagvåben? Det er ingen kamp, vi ikke ønsker lige nu. Modtaget. Jeg synes bare, de slipper fornemt. Okay. Nej, jeg har ikke lige været hele vejen igen. De har stået og slået ud efter Lost lige foran os. Altså, de, ja, de skulle også have lavet noget bøvl, siger de. Men nu har vi jo så også set, hvor mange gange de har været oppe i Lost. Hvor mange gange de har været deroppe, ikke? Så... Jeg tænker, at Rolfstolen der har været løsladt, men jeg tænker, at den bakker op om. Så der tager udgård, vi er for meget tumult lige nu. De begynder at slå ham nu. Mhm. Er 44 efter dig? Er du bare mig her, eller hvad? Jeg kommer tilbage efter dig nu. Det beklager jeg mange gange. Hvad er der med dig, mand? Vender lige til de kører. Kom så. Vender på, de kører? Til hvad? Så kan vi lige tage 0 eller noget. Nikolaj, kom. Ses, mand. Nikolaj, det er 26-15. Og de nominerede i kategorien er... Kan jeg lægge sig ind på en advokat for at oplyse mit navn til en kriminel, så frem det jeg ikke ønsker det. Og der er en kriminel? Det har han forhåbentlig ikke gjort. Jo, jeg kaldte mig 26-15 til ham der, fordi jeg ved, at han var kriminel, og han spurgte efter mit navn. Ja. Så kommer Arthur ned i cellerne. Og så siger jeg til ham der, at jeg skal kalde 26-15. Fordi... Mhm. Ja, for at beskytte min stik. Og de nominerede i kategorien er... Så det første, han siger, nej, hej, Nikolaj Risa. Der er fest. Hvad fanden mente han det med det der? Det virkede som nærmest en trussel over for dig, det der han havde gang i. Ja. Altså, det virkede som om det var en trussel mod dit liv. Ja, men jeg tror, at han har noget udstående for mig i forhold til, at jeg har anholdt ham. Wow. Så frem til, at du ønsker at gå off duty, så skal du være velkommen. Ja, jeg tror, det er det bedste. Også lige noget papirarbejde, jeg skal have gjort klar. Goddag. Nå, hvad kan jeg hjælpe med? Du har vist et udstående med et par personer efterhånden. Du skylder også af mig et depositum for en vin. Ja, det kan meget vel passe, ja. Giv mig lige to. Jeg ved også, der er en advokat, der er ret sur over det. Ja, det er jo efter Nick Lorand har valgt at trække bilen tilbage. Så det er nu vores dokument, så kan jeg ikke rigtig holde styr på, hvilket depositum der skal tilbage til hvem. Mhm, så han har slettet jeres dokument. Nej, han har ikke slettet vores dokument. Han har slettet depositummet fra forskellige personer hen under vores dokument. Så jeg kan ikke se, om der er betalt et depositum derinde. Okay, så det er simpelthen dokumentfalsk, der er foregået, kan jeg høre. Ja, i forhold til hvad Nick Lorand han har lavet, så ja, det er det. Men jeg har også prøvet at tage fat i udstående folk, som mangler for at betale deres depositum tilbage. Og så hvor de bare kunne komme op til mig. Og så altså, folk siger, at de ikke har kunnet få fat på dig igennem længere tid. Jamen, jeg har heller ikke rigtig været her så meget de seneste par dage. Nej. Så... Altså, så vidt jeg ved, så skylder du umiddelbart Arthur Juhl, en advokat. Jeg kommer nu. Ja, 600.000, ja. Ja, lidt mere end det. Plus, han blev trukket to gange for et enkelt køretøj. Han skulle lege et døgn. Så der er altså lige 100 noget oveni. Jeg tror, det er en 750.000, man snakkede om. Jeg tror mere eller mindre det samme med Nikolaj. Så ved jeg også, der er en Flemming Ditzel, der er vældig, vældig sur over en leasingaftale, han indgik, der var varighed på 6 eller 7 døgn, hvor bilen blev trukket tilbage efter et døgn, hvor han stadig mangler sit depositum også.